Christian Lausen, som kommer ud fra nord. Hører vi jo en historie om den traktor jo. Ej, men ved du, der får en ny turbo i dag, sandelig. Ja, og vi tror, du køber den større en, der sidder jo original. Ja, hvor var der startet skulle hen sidste år. Og så er der nok en stund om det, der står. Vi har noget rundt i det. Man kan stå fast. Ja. Så kommer en havtraktor med en lille bil på. Hvis han tænkte det være sammen, jeg tror sgu generelt, den kører baglænsole. Ja, men så kunne det være, at vi kunne hjælpe med skib med at komme ud over hundevægen. Han er i hvert fald bare op over Anton. Til at køre race. Han kører quarter mile i en god gang. Ja, det er i hvert fald lagt over i kakkeloven der. For de der krop ind i den der bole. Jensen, og det er de 105 meter og 66. Det er mål ud over de 100 meter, hvor vi skal ud i puller. Ekstra puller. Det bliver stærkt der. Så er vi klar, så blev der bygget turbotryk op, og det er ved at stige godt over kobling. Ja. Og han har stikket i sel og højt sæde og det hele. Rekavsæde. Kalender sæde i stedet for Alex Jensen, som er blevet hjemme. Han er blevet hjemme oppe i Morris. Og ham her Eivind kommer fra, det skal det være også være udsagt. Så mister han pustålen. Det er et overstået kapitel, Ole. Det er du blevet for gammel til. Ja, men det er sandhed. Nu skal vi se en kort i hvert fald. Det er værd at betale brugpenge for at få den slæbt over. Ja. Men nu vil vi se, om han kan tage kampen op mod Simon og lave et fuldpull. Der bliver tungt derude. Det bliver i hvert fald til en fuldpull.
185. Den skal flyttes omgående. YU 32685. Den lyse båd Hyundai. Det var ikke en hest, det var en Hyundai. Og for Hedehusene med en sikker. Og nu laver skolen en juletræ. Jeg er rigtig fint væk på den. Nej. Det kan ikke skå den der. Siden gang man kører på sådan en Ford Top 605, hva'? Ja. Hold da op. Det blev stærkt, det der. Tror du, den er der? Hvad? Det er før. Den er der. Lad os se, om det hjælper. Ja, så bliver det over sådan der. Og skal vedkommende selv komme herop foran. Hey, han er det. Hvad sat? Er du der selv i? Hey, Benny, skat. Du skal op og reparere sådan en god stok, men nu er det i hvert fald en Volvo 810 med meget højt højeste forhjul. Jeg tror ikke, det er helt nok. Han har tændt vinduesvisker. Så er vi klar til præmieoverrækkelse. Og der vil